Jeg har ikke lyst til at sidste video også. Vi spiller 2v2 i Playground, så. Efter det. Nej. Det er ikke for sjovt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre heroppe. Ramt den ene for 80. Ja, bare nok den ene. Det var trang, det er sagt. Det skal mig, bro. Jeg er oppe. Han er helt oppe på toppen. Hvor ligger hans teammate nok hen? Der. Åh, oh, du er lige med. Åh, oh, han er 1 HP, dude. Oh. Så fik vi lige trang Saxi ud af fucking gamet, boys. Kom igen. Ej, okay, det var toxic. Sorry. Undskyld. Det var fucking toxic. Just a better player, to be honest. Just a better player. Nice. Fuck, where's shoot, Hej.
Prøv lige tvært, Kjellemann Kasper. Fuck, du er syg, David, den der!